Så kom der blå blink og udrykning på ambulancen. Inde i ambulancen på borgen ligger der et 3 volts knapbatteri i en hjemmelavet holder. De to blå lys er meget små blink-SMD'ere. Det kræver en meget rolig hånd at lade dem. Under vognen har jeg monteret en lille afbryder til at tænde og slukke på lyset. Lad os lige prøve den en gang. Det virker jo fint. Det hele det styres jo fra WinDigiPad. Vi kan lige prøve at starte det hele. Udrykningen er lavet som 2 MP3-filer på 10 og 20 sekunder, der aktiveres, når ambulancen kører. Lad os prøve at se, hvordan det hele det fungerer i øjeblikket. Jeg er så småt gået i gang med floden. Den er langt fra færdig. Tak fordi I så med, og god jul og godt nytår til alle.